ideen med Makers mod corona kom, fordi vi så i pressen og alle andre steder, at der var mangel på værnemidler på landets sygehus. Personligt så er jeg gift med en sygeplejerske, som fortæller, at hun heller ikke havde de værnemidler, som hun gerne ville have på sit arbejde. Og jeg fandt en relativt nystartet gruppe, som hed DK Makers mod corona. Hey guys, velkommen til et nyt afsnit. Det her det bliver et lidt atypisk afsnit for min vlog, og det gør det af den naturlige årsag, at vi befinder os midt i den her coronakrise. Landet er lukket. Økonomien er presset, og det samme er sundhedsvæsenet. Og der, hvor de specielt er presset, det er på materiel og værnemidler. Og her i sidste uge, der faldt jeg over den her græsrodsorganisation, Makers mod Corona, som består af omkring 2.000 frivillige ildsjæle over hele Danmark, som er gået sammen i en fælles indsats om at producere værnemidler til sundhedsvæsenet. Og det har de gjort indtil videre på den måde, at vi har modificeret et spansk design af et Corona Face Shield visir, som kan printes på en hvilken som helst almindelig 3D-printer. Og det er så blevet godkendt til brug i sundhedsvæsenet, så alle de mennesker, som har en 3D-printer, de kan faktisk join ind og være med til at hjælpe med at producere alle de her værnemidler. Det er til læger, kirurger, tandlæger, sosu-hjælpere osv. osv. Vi har to 3D-printere her i huset. Kasper har en, og jeg har en. Så det naturlige, da jeg faldt over den her hjemmeside, var selvfølgelig at gå ind og spørge Kasper, om han var frisk på, at vi kastede os ud i det her. Hvad så, Kasper? Skal du prøve at printe nogle coronavisirer eller noget? Jamen godt. Har du downloadet modellen? Jeg har downloadet modellen. Jeg har meldt mig ind i gruppen, og jeg har fundet ud af, hvor de skal droppes af henne. Hvis du lige får filen, så kan vi lige sætte en op til prosaen også. Ja. Udover sådan en hel flok 3D-printnørder som os, så kan sådan en indsats som den her slet ikke lade sig gøre, uden en hel masse andre frivillige, som har lyst til at hjælpe med at pakke de her visirer her. Planlægning, logistik, kommunikation, webdesign osv. Og et af de steder, som står for at organisere alt det her, det er FabLab i København. Så er vi blevet færdige med de første 100 visirer, så Kasper og jeg, vi er på vej en tur ud til FabLab, som ligger ude i Valby. De er drop-off pointet i København for det her Makers mod Corona-koncept. Og vi er på vej ud for at få pakket vores kasse her, sammen med laminatark, elastikker og en lille samlevejledning. Og så kører vi personligt ud i morgen og afleverer dem til Frederikssund Kommune, som står og mangler de her visirer rigtig meget. Nå, skal vi bare finde ud af, hvor det er henne. Jeg tror, det er lige her, sommer. Du har alle visirerne. Hello! Hej! Ja, det bliver lige uden håndtryk og alt muligt. Ja. Hvem har startet det op? Altså, vi startede op lidt separat. Vi var sådan set, vi havde kontakt til Rigshospitalet direkte, og så så vi det her Makers mod Corona, og så havde de ligesom bestemt formular og nogle kontakter og var en del af et større netværk. Og så efter vi havde lavet vores første leverancer sådan helt separat til Rigshospitalet, så gik vi med i det her. Ja. DK Makers mod Corona. Har I fået nye donationer ind, eller hvad? Ja, vi har lige fået, men det er ikke kommet frem. Altså, det er ikke kommet hertil endnu, men vi regner med at have igen i morgen. Okay. Det er virkelig svært at fylde med. I går der var vi helt desperate for elastik, og vi fik en donation på privat donationer. Det var simpelthen syskrinene, der blev åbnet i stedet for op i forretningerne. Okay. Så lige pludselig så gik vi fra 0 til 1,5 km i går som private donationer. They've been organizing it so well, yeah. Because like we have our own working stations, they're apart. They provide all the protective equipment, gloves, disinfectant, so I was here yesterday, then yeah. We did big orders for big hospitals, but yeah. Now we're doing the custom ones. Okay. Some for like dentists who need that, and yeah, I really, really like to help. Det var dem her, vi kørte med først, som er Prusa-designet. Og det er dem, hvor den skal klikkes på, det var dem, du også snakkede om, ikke? Jeg snakker om et svensk design, som også skulle klikkes på. Ja, okay. Det er også ret smart. Det kører de. Dem har vi også samarbejdet med. Det er FabLab'et i Halmstad, 3D-værkstaden. Ja. De har også været ret langt frem med det ret hurtigt. Ja. Men den kan vi ikke få godkendt, og den her bøjle kan vi heller ikke få godkendt, på grund af, at der er hul op foroven. No. Så det er også udviklet i samarbejde med hospitalerne. Vi har hørt på, hvad lægerne siger. Så der skal pakkes 100 mere i den her. Yes. Og så skal der 100 mere elastikker, det skal jeg nok finde til jer. Yes. Og så skal der kommer jeg lige med de rigtige vejledninger. Det er de gamle vejledninger, vi har. Hej.
Vi er godt nok ikke helt lige så gode som de andre frivillige til at få pakket de her kasser, men om ikke andet så fik vi plads til 300 af de her visirholder. Kasper og jeg er på vej en tur op nordpå. Vi skal op og aflevere de her coronavisirer til Frederikssund Kommune. Der var pressemøde i går aftes. I det her pressemøde og TV-avisen osv., der blev vi også adskillige gange gjort opmærksom på, hvor skidt det egentlig står til herhjemme med værnemidler. Det må være det, vi støtter os til lige nu. I hvert fald noget, der gør, at det er lidt mere tilfredsstillende at sidde og lave noget, der faktisk har en betydning, ikke? Helt klart. Hej. Goddag. Smitter lige. Yes. Perfekt. Velkommen. Ja, vi har 300 visirer. Hvor er de flotte. Ja, i alle mulige farver og afskygninger. Præcis. Og så er der samlevejledninger her. Der er elastikker til dem ned i. Og der er de her laminatark, som skal sidde i. Så det er et komplet sæt. Og det er samlevejledning med, hvordan, fordi det er ligesom tanken, at dem, der bruger dem, skal samle dem og spritte dem af, så det hele foregår lige i et hug, så den, så den er ren, ikke? Ja, det er. Fra DK Makers mod corona. Ja, ja. Ja, i forskellige farver. Ja, det er helt flot. Hvad oplever I, at det står til med værnemidler på nuværende tidspunkt? Jamen, vi får ingenting. Vi har afleveret de her visirer her, og reaktionen derindefra var overvældende. Altså, de har simpelthen så meget brug for det her lige nu, og de var et stort smil, da vi kom med dem. Så det, det var en kæmpe givende oplevelse. I endnu højere grad nu, hvor vi faktisk har set, hvor stort et problem for dem det er derude. Fordi de sagde, de gik for fat i noget, så betyder det altså noget, når man så kommer. Men kasse med 303D-printede. Dem så har nogle laminatark. Udover hele det projekt siden af det, som er også meget udfordrende og sjov at køre sådan et vanvittigt projekt med flere tusind frivillige, som alle sammen byder sig til og vil tilbyde hjælp på den ene eller anden måde. Og det er jo ikke kun folk, der 3D-printer, der hjælper. Vi har jo et samarbejde med PostNord, som tilbyder gratis fragt, men den aftale har vi faktisk brugt væsentligt mindre, end jeg havde forventet. Fordi vi har en stor mængde af frivillige, som kører land og rige rundt. Og folk hjælper også på anden vis. Vi har nogle folk, som ikke nødvendigvis har en 3D-printer selv, men så hjælper de med pressekoordinering, eller hjemmesiden, eller projektstyring, og alle sådan nogle ting. Det er jo projekter, som tager om sig sådan et her. En sidste ting, som jeg vil på det kraftigste vil opfordre til, det er, hvis der er nogen, som bruger vores visirer og glade for dem, så vil vi rigtig, rigtig gerne have, I deler enten billeder eller bare historier med os.